Lad os lige prøve at se lidt nærmere på den her eksponentialfunktion, når man sætter noget komplekst ind i den, eller noget imaginært ind i det. Så spørgsmålet, vi skal have svar på, det er egentlig, hvorfor ser den ud på den her måde? Kan vi sandsynliggøre det? Og det kan vi godt. Så først og fremmest skal vi have fat i noget, der hedder talerækker. Og det kommer vi faktisk først til at snakke om noget senere på i klassen. Men vi har allerede nu set lidt nærmere på, hvordan eksponentialfunktionen, altså den her ex'te, kan skrives ved hjælp af en talerække med 1 plus x i anden delt med 2 fakultet plus x i tredje 3 fakultet. Og sådan kan man fortsætte. Og man kan også skrive det op lidt mere generelt for alle mulige funktioner med, at for en funktion, så kan vi kan lave en teleudviklingen af den ved at se på funktionsværdien og den første afledte og den anden afledte og den tredje afledte og så videre. Og det kan vi gøre for forskellige funktioner, blandt andet også for sinus og for cosinus og eksponentialfunktionen, som vi har set på tidligere. Hvis man laver sådan en udvikling for sinus til x, så får man, at sinus til x, det er x minus en 1 delt med 3 fakultet x i tredje plus x i femte delt med 5 fakultet minus x i syvende delt med 7 fakultet og så videre. Tilsvarende for cosinus, der har vi så noget med 1 minus x i anden delt med 2 fakultet plus x i fjerde delt med 4 fakultet og så videre. Og eksponentialfunktionen fik jeg lige skrevet op før. Og det var faktisk de her tre størrelser, der blev relateret til hinanden. Eksponentialfunktionen, cosinus og sinus, og så har vi den her størrelse i, vores imaginære størrelse, som åbenbart går ind og piller lidt ved tingene. Vi kan også vælge at skrive det utroligt kompakt. Det er næsten. Jeg tror ikke, det er tiden værd at gå så nærmere ind på det her. Men hvis vi nu prøver at tage vores eksponentialfunktion, som vi havde fat i før, og siger, jamen i stedet for at vi sender x ind, så sender vi i gange x ind. Så får vi et udtryk i stil med det her. Og det eneste, jeg har gjort, det er, at hver eneste gang, der står x, så har jeg skrevet i gange x, og så sat parentes omkring. Så vi har stadigvæk 1 plus i gange x plus i gange x, det hele i en parentes i anden, delt med 2 fakultet, plus i gange x, det hele i tredje, delt med 3 fakultet, og så videre. Og så begynder vi at kunne bruge den her egenskab, vi har fra i, med at i gange med sig selv, altså i anden, det bliver minus 1. Så hvis jeg hver eneste gang, jeg ser i anden, så bare erstatter det med minus 1, så får jeg her noget med i anden, så det bliver minus 1, af i tredje, der bliver så til minus i. Så i fjerde, det bliver til i anden gange i anden, altså minus 1 gange minus 1, så vi er tilbage til plus. Og i femte, det giver så bare i. Og så videre. Og så egentlig kan man lave sådan en sekvens her med i 0, det giver 1, i første, det giver i anden, det giver minus 1, i tredje giver minus i fjerde giver 1, i femte giver i, og vi kan køre den her liste videre. Så vi skifter fra 1 til i til minus 1 til minus i til 1 til i og så videre. Så det er det, vi har sat ind i vores eksponentialfunktion. Og så kan vi se, at der er nogle led her, som der ikke har noget med i at gøre. Dem kan vi samle herover. Og så har vi nogle andre led, hvor i optræder præcis én gang. Så dem kan vi samle herover, hvor vi så lige har hævet i ud foran en parentes. Og hvis vi prøver at sammenligne med de her to rækker, altså den her 1 minus x i anden, 2 delt med 2 fakultet plus x i fjerde delt med 4 fakultet osv., så minder den, det er faktisk præcis det samme som for cosinus til x og tilsvarende for x minus x i tredje delt med 3 fakultet plus x i femte delt med 5 fakultet, så er det en teleudvikling for sinus til x. Så på den måde, ved hjælp af de her udviklinger, kan vi sige, at e opløst i gange x er det samme som cosinus til x plus i gange sinus til x.